Godt. Velkommen til ugens hjemmetræning. Den kommer til at bestå af, som står på tavlen. Twist, skrå mave og mountain climbers. Twist handler om samle benene, lidt ned i knæ og kører fra side til side. Således. Den næste øvelse, skrå mave. Man lægger sig ned på gulvet og gør det. Armene lidt ud til siden, op på benet og op med den modsatte arm og op med den modsatte ben. Modsatte arm, op med den modsatte ben. Den sidste øvelse til mountain climbers. Så man lægger sig ned igen, ligesom man skal lave en armbøjning. Så tager man knæet op til albue, knæet op til albue, knæet op til albue. Yes. Det kommer til at foregå sådan, så man skal lave 200 hver. Så det er 200 twist, 200 et skrå mave og 200 mountain climbers. God træning.